Jeg hedder Frederik, og jeg går på HF, sport- og medielinje på Vestermanlands Gymnasium i Aarhus. Hvad lavede du, før du valgte at gå her på VHG? Der har jeg gået i 10. klasse, center her i Aarhus, og har så også haft folkeskolen i Farstrup, som der så nok ikke er så mange, der ved, hvor er. En lille by 30 km herfra. Så ja, så har jeg været en masse brobygning hernede, dengang jeg var i 10. Hvornår vidste du, at du godt kunne tænke dig at starte på HF? Og hvorfor valgte du lige VHG? Jamen det vidste jeg først i 10. klasse, fordi det var sådan set grunden til, at jeg tog 10. klasse. Det var fordi, jeg ikke vidste, hvad jeg ville. Og ja, og så var vi en masse brobygning hernede på både STX og HF. Men det var så HF, der tiltalte mig mest. Også på grund af den linje, der var sport- og medielinjen. Så valgte jeg det i Aarhus, fordi at nu tog jeg 10. klasse i Aarhus. Det er sådan lidt urelevant for folk, der bor i Aalborg Kommune. Men jeg ville gerne prøve noget nyt, og det fik jeg så lov til i 10. klasse, hvor jeg kom i et helt nyt sted, hvor der faktisk ikke var nogen, der kendte mig. Og så, jeg havde det egentlig meget godt. Jeg synes, det var rigtig godt over på 10. klasse. Og så tænkte jeg, så ville jeg også tage det næste 2 år her i Aarhus, fordi det var egentlig faldet. Jeg synes, jeg var faldet rigtig godt til. Hvorfor valgte du så lige HF i stedet for gymnasiet, og hvorfor valgte du så lige mediefag og idræt? Jamen ja, jeg tog jo nok en af grunden, det var nok, at den kun er 2 år, frem for en STX, som er 3 år. Men nok også fordi, at HF, den kan jeg bruge til det, jeg tror, jeg gerne vil være. Jeg ved det ikke helt, men det bliver nok noget folkeskolelærer eller noget pædagog-agtigt noget. Og så var det sport og medie, der tiltalte mig mest, fordi jeg dyrker sådan forholdsvis meget sport. Og så kunne det også være spændende at prøve noget nyt sådan med mediefag, for jeg har aldrig sådan rigtig prøvet noget med film og sådan noget. Og det synes jeg egentlig, det har været meget spændende. Hvad for nogle fag kan du ellers rigtig godt lide, og hvorfor kan du godt lide dem? Det er jo sådan nok idræt. Men også, det var så også en af grunden til, at jeg valgte gå hernede på gymnasiet, fordi at HHX og HTX og sådan noget, der har de jo ikke idræt. Og jeg kan ikke bare sidde 5 dage i ugen på en stol, og så lave ingenting. Så altså idræt, det må være en af dem, der tiltaler mig mest. Ellers så er det nok matematik. Ja. Synes du, at VHG på den måde lever op til de forventninger, du havde på, hvad det var at gå i HF? Det synes jeg helt klart. Jeg synes, det er et rigtig godt gymnasie at gå på. Der er en god social stemning på hele skolen. Altså, du kan snakke med alle, også 3. g, selvom de virker til at være sådan lidt i starten af, men du kan snakke med alle på tværs af klasserne. Så jeg synes, det var helt klart op til forventning. Hvad kan du egentlig bruge den? Nu har du snakket lidt om det faktisk. Hvad du vil bruge den uddannelsen til, når du bliver student? Jamen, det er jo så nok... Jeg er ikke sikker endnu, det er jeg ikke, men jeg vil tro, det bliver noget folkeskolelærer, pædagog, noget i den stil. Men jeg har som sagt ikke helt besluttet mig endnu. Det kan være, der kommer et eller andet helt tredje, jeg måske bevæger mod det. Men det har jeg ikke besluttet mig for endnu. Hvordan tror du vil huske tilbage på din skoletid her på VHG, når du er færdig? Det tror jeg, jeg vil huske tilbage på det som 2 gode år, for jeg synes, det halvår, vi har været her indtil videre, det har været rigtig godt halvt år. Og også på grund af en klasse, jeg går i. Jeg synes, vi har en rigtig god klasse. Og vi snakker alle sammen på tværs af klassen. Og sådan, og vores lærere også, de er også rigtig gode. Så jeg tror, jeg vil huske tilbage på som 2 gode år. Forestiller du dig, at du vil holde kontakt med andre her på VHG, når du er blevet student? Ja, det tror jeg helt klart, jeg vil. Også fordi vi har et godt fællesskab i klassen. Der er mange, jeg tror, jeg vil komme til at snakke med igen efter HF. Måske ikke sådan lige så meget, som jeg gør nu, men helt klart komme til at snakke med dem sådan, måske i nogle weekender og ja, finde sammen så, og finde ud af et eller andet med at holde noget fest sammen eller noget, bare for at bevare kontakt. Så det tror jeg helt klart.